Ja, så er vi taget ned til Skagen Havn her i uge 29 i Snopugen i Skagen. Eller på Skagen, som københavnerne siger. Sikkert nogle hyggelige små robåde, vi har hernede i dag. Ej, det er nogle rimelig store krydstogtskibe, må man sige. Manship Valletta. Så den er åbenbart indregistreret i Malta. Eller på Malta. Og så har vi et mindre krydstogtskib nede for enden. Seven Seas Voyager. Det er det mindre krydstogtskib, vi ser her. Her har vi det lille krydstogtskib. Og her det store. Jeg kan se, at der er en masse amerikanere med i dag. Man regner med, at der er med disse to krydstogtskibe. Jeg synes, jeg hørte et astronomisk tal. Jeg ved ikke helt, om det passer. Og vandet tror jeg, at der selvfølgelig også taget ret mange mennesker ned for at kigge på disse krydstogtskibe. Ja, der er også godt gang i erhvervsfiskeriet her på Skagen Havn. I modsætning igen til mange andre havne i Danmark, som er døde efterhånden. Københavns Havn, der er det jo næsten umuligt at se en fisker efterhånden. Skagen Havn er faktisk Danmarks største fiskerihavn. Den havn i Danmark, hvor der bliver landet flest mængder fisk i løbet af et år. Ja, det er nogle rimelig store skibe, vi har i Skagen Havn. Her har vi Gitte Henning, som er en lokalt ejet båd. Eller et skib, det er jo ikke nogen båd. Ja, kald det hvad I vil, men jeg har hørt, at det er Danmarks første, eller Danmarks største fiskekutter, hvis vi kan kalde det sådan. Nu er det jo nok ikke lige nogen kutter, men et skib. Skal vi kalde det Danmarks største fiskerskib? Der er plads til et par sille der. Apropos sille, så er 75% af alle de sild, der bliver landet i Danmark, de bliver landet i Skagen. Ja, det hedder selvfølgelig sild i flertal, og ikke sille. Det danske sprog er en svær en, som man siger. Selv danskere har svært ved at finde ud af det. Her ser vi krydstogtskibet i baggrunden. Det lille af den. Og jeg har lige været nede ved Skagen Havn, som vi så. Men lad os slutte den her lille beretning fra Skagen af med det der view udover Sønderstrand. Der er 3-24 grader i dag, meget pænt vejr. Og en del mennesker ved stranden.